For enden af bindingsområdet ligger også Tage Sørensens skulptur Skib, som Tage Sørensen har skænket ved hans 100-års fødselsdag til Esbjerg, som bliver en del af Esbjerg Strand. Og starten af Esbjerg Strand kan man også se for enden af bindingsområdet. Det her skib, hvad er det for et skib, og er der nogen historie i det skib? Ja, det var Tage Sørensen, der ville give en skulptur til Esbjerg. Vi vidste ikke på det tidspunkt, hvad det var for en skulptur. Det blev først afsløret den dag faniseringen, eller hvad skal jeg sige, afsløringen af skulpturen var der. Og det er et meget smukt skib, udført i granit. Nu står den ligesom på en byggeplads i øjeblikket, men jeg har set tegninger over Esbjerg Strand, så den kommer til at få en rigtig flot placering, der er til glæde for publikum og andre gæster.